Ja? Det er en ret her. Jeg mener, der er pizza. Jeg har ikke bestilt pizza. Det er Interflora. Vi kommer med nogle blomster. Ja, pizza med blomster på. Okay. Hvad? Ja, Piratgruppen. Det er Piratgruppen. Det her er din razzia. Ja, du står lige helt stille derovre. Du skulle blive stående. Ja, vi har papir på at gennemsøge din lejlighed her. Lad os se, hvad vi kan finde her. Ja, der ligger en DVD-film her. Har du betalt for den? Den har jeg købt i Fona. Ja, den konfiskerer vi lige her. Og jeg kan se, her ligger nogle computerspil over. Har du også købt og betalt for dem? Dem har jeg købt i Malin. Malin, siger du. Det skriver jeg lige ned. Nej, prøv lige at se her. Det her er sgu da en original Windows. Der er der hologrammer og alt muligt. Hvad tænker du på, mand? Jeg har den derhjemme, den der. Du kan ringe og spørge mig. Jeg kan kopiere den gratis over til dig, mand. Lad os lige se, hvad vi ellers skal finde her. Der er CD'er. Original CD'er med tysk slagermusik. Jamen, det er jo ikke nok med, du har dårlig musiksmag, mand. Du er en spasser. Du kan downloade det hele fra nettet. Hvad tænker du på, mand? Nej, prøv nu at høre her. Ikke begynd at græde, vel. Altså, vi vil godt give dig en sidste chance, ikke? Nu får du de her 10 blanke CD'er af mig. Og så kommer vi igen i næste uge. Og så har du bare at have noget på dem, ikke også? Jeg skal prøve at sige det. Ja, det var det. Vi tager også lige din elkort og din mobiltelefon med os her. Og så næste gang, du køber lovlig software, eller spil eller film, så husk lige, at du altså får besøg af os, Piratgruppen, din spasser.